Hej YouTube. Foxfire Gaming her. I dag skal vi spille Fate the Beast Ultimate Civilization Limited igen. Ja, det... Men ja, vi starter ikke det godt. med en skid. Skid. Ja. Og plugins på serveren. Ja, vi har 3 assist og essentials. Det er det eneste her. Og jeg går ud og hakker noget træ. Ja. Hvad skal vi bruge træ? Det er lige meget. Vi skal bruge birch til tools og oak til husen. Der er ikke rigtig noget af det andet ud over birch og så rubber. Ja, men jeg kan se. Ej, der er sådan en ø herovre bagved den. Der er sne, og så er der birch. Okay, vi laver noget nyt noget, end det vi standard plejer. Vi laver et fucking birch hus, man. Birch for the win. Og det virker. Og der er faktisk en lille mine. Han har jeg lige waypoint, så jeg kan huske på det. Jeg har glemt en hel del. Det skal jeg fikse senere. Det fikser jeg senere. Det skal jeg nok fortælle dig. Ej, det kan jeg. Jeg skal programmere det der fucking tree assistant, så vi kan hugge de der træer, der er med i modden, og bruge økserne, der er med i modden, for at hugge det. Det skal jeg lige fikse bagefter. Okay, jeg lige nakker alle de der lorte kører. Ja. Bruger vi bare her ved det formål, ja. Her på det her græsområde, så skal vi bare lige fjerne de her blomster. Jeg sætter bare nej, shit. Dem kan vi også bruge til bierne. Dem som du skal bruge blomster. Der er en bikub der, og så er der sådan en bikub lige herovre. Ej, hvor lækker. Det er sgu da en god start. Det bliver ikke nat nu, vel? Og solen? Nej, den er midt på dagen. Great. Okay, ellers bare Mikkel. Ja. Nå, jeg tror lige du røg med den. Sådan der var den mor, der kom ind. Perfekt timet allerede. Ja. Jeg håber fandme ikke min kommer ind. Ej, altså der er en ko herovre. Vi har også olie. Vi kan lave sådan en helt stor fabrik her. Hæft, det fortsætter bare med birch her på den tyske. Ja, men det er heldigvis lidt rubber. Ej, det mener de bare ikke, det der, man ikke kan sætte det højere. Ja, jeg har sat den der, fordi hvis jeg går helt herop, ikke? Og så jeg går herud. Nej, hvis jeg disconnecter. Nej, der er noget lava her, hvor fint. Ja, hun skulle have en god start. Så begynder det at pyre mit fucking headset, det er ikke så sjovt. Om ondt egentlig bare lige, hvis man står på der, og så skubber en ud over, man. Det kan du ikke. Au, jo sådan det kunne godt, ja. Men vi har sgu da allerede rubber under alles. Og så har vi en masse træ. Power safe 30 fps. Det kan jeg. Nej! Ups. Haha, sjovt. Jeg kom til at trykke disconnect. No one's on her. Okay, ja. Altså, I kan ikke komme ind på den her server, den er whitelisted alligevel, så det kan være fuldstændig ligegyldigt. Ja. Nej, jeg skal lige til at trykke disconnect igen. Okay, det er fordi jeg vandt til den normale launcher, der står options helt nederst, tror jeg. I Unleashed, eller? Nej, normal. Her er der jo game menu, og så game menu lavet helt om og alt det der lort. Men ved I hvad? Hver gang man har ikke noget træ. I kan sgu da være heldige at komme ind på serveren, hvis I er heldige, men I skal være heldige. Jamen jeg fælder også lige træ, så laver jeg lige nogle tools til os. Jeg laver lige en pickaxe, så går efter den sten, så laver jeg stone tools, så kan vi bare bruge... Nej, jeg ved hvor der er en... Jeg kan se. Vi kan bare bruge... Nej, det vil være sådan noget, ikke noget. Vi kan bare bruge webs, jamen det vil være lidt... Ej, vi kan ikke... Se web... Right. Altså lige workbench her. Jeg går lige over efter noget, hvad hedder det? Nej, godt, vi kan ikke sådan noget. Vi kan ikke bruge den høn, der er dygtig. Fuck. Kom her. Ja, jeg går efter noget, hvad hedder det, sten. Ja. Jeg har ingen, hvad hedder det? Jeg begynder at bygge huset. Jeg skal snart have noget æde. Ja, det skal også. Jeg har jeg skal måske ikke give dem en træ, ligegyldigt. Ja, jamen det gør ikke noget, jeg følger bare med. Lad os bare starte med det her. Jeg skal lige tænke, okay, ved du hvad, vi startede med en lille skur i starten, hvor der bare kan være nogle kister oven under, og så udbygger vi det bare til et stort bagefter. Det er fint, okay. Men der, jeg kan allerede se kover her. Det er sådan en slags mine nedad. Det er sgu da fint, men det er fint nok. Man kan ikke gøre det der lige meget. Jeg har lavet en kiste. Jeg har lavet en kiste. Ja. Vi skal bare lade rubbertræerne stå indtil. Vi skal alligevel ikke bruge det endnu, ja. Jo, vi skal bruge lidt rubber. Okay. Hvordan vil du ellers lave koverkabler? Nå, ja. Og alt det andet, du skal bruge det til.
Mm. Jeg ved ikke, hvor lang tid vores video kommer til at vare. Nej, det bliver forskelligt. Lige morgen. Vi laver bare ny. Ej, gør vi i hvert fald ikke. Nej, okay, så fik jeg svar på det. Man kan ikke hakke kår med en træpickaxe. Det er kun kul, man kan det. Og der er møg her. Møg lort. Sådan, nu har vi i hvert fald 2 kister kørende her. Smid lidt det lort, jeg ikke skal bruge. Nej, det skal jeg bruge. Fuck. Hey, der er faktisk noget marble her. Jeg vil bare tage Jeg er ved at bygge noget af det. Jeg tager ikke noget af det i starten. Nej, vi bruger det også bare til kort. Vi lader bare hvis der er en ko her, kan jeg se. Hvis der er en, jeg tror jeg kan se til. Ja, der er 2 køer, vi lader dem bare leve, så kan vi... Farvede træer! Jeg har fundet dem! Yes, vi skal bygge dem. Kig lige ud, jeg ved ikke om din render den er lang nok, fordi jeg kan knapperne op se mig, jeg har max på. Lige ud den vej. Det kan jeg ikke. Okay, men der er i hvert fald farvetræer. Så går vi bare derover efter, men vi bor her. Vi bor her. Der okay, bare gå efter. Prøv at okay, derovre. Hvor satte jeg mit crafting table? Det sidder herovre, lige over. Lige der. Jeg kan allerede finde rundt på hele lortet. Bare tryk X, hvis du har brug for det. For satan, det er varmt kort, mand. Kan man ikke zoome? Ja, det er mega dårlig musik, mand. The graphic, though. Kan man ikke zoome ud på en eller anden måde? Zoom level. Måske skulle vi sætte tekster på, det kunne være sjovt. Lav lige en furnace og sætte bagved eller sådan noget her. Eller andet. Ja, 2 sekunder. Sæt den. Her er der en økse til dig. Sæt den oven på crafting table, furnacen, tak. Jeg går både voldvaber nogle træer. Ja. Fucking voldklipper dem. Jeg fjerner saplingen i starten. Charger! Hvad der? Charger! Vi får da gratis saplings. Det kan jeg da godt lide. Måske lidt shit. No one knows. Jeg skulle da ikke en skide shit. Jeg har spillet på sådan en server, hvor jeg gerne bo i en skov, ikke? Og så skal man, så var der den der plugin, så det gjorde så man ikke kunne smadre den sapling, der blev sat. Og så har han bygget sit hus, så bom, så sådan en træ midt i det hele. For helvede, skal tage fælde. Ikke det der træ, der skulle det rendet, eller genereret et dårligt sted, man. Ej, nu begynder jeg allerede at blive nat. Og jeg har allerede skaffet transviser-træ, anyways. Er det en af de der treesist? Ja, jeg har treesist på. Uden det ville vi ikke være noget. Lav lige her en furnace, der sætter over workbenchen. Ja, så skulle jeg lige i gang med at lave tools. Her. Mangler du en pickaxe? Ja. Men jeg har sådan... Du har ikke en pickaxe? Det har jeg da i hvert fald. Nå, men så har jeg 2 nu. Så er det. Det er det random lortekisten, ikke? Den der pickaxe, den kan vi bare bruge til at varme med. Ja, nemlig. Er det ikke et fint hus til at starte med, sådan et lort starthus? Bare en ting, jeg gerne vil have det herop til. Ellers kan jeg ikke have det. Jeg kan ikke klare det, når man ikke kan hoppe ind i et hus. Bare brug pickaxen, jeg lægger lige noget mad ind. Jeg har sådan 6 stykker kød. Og jeg kan godt lide, at vi kan bruge mappet og se, om der spawner nogle zombier lige omkring, eller creeper mobs, ja. Ja. Ja, det er nok. Godt ud efter jagt på den. Lad være med at dræbe de 2 køer, der går rundt derovre. Ja, så skal jeg have dem til at breed. Ja, så... Du vil lave en farm med dem, måske. Ja. Og det der skeleton skal ikke dræbe mig. Så bliver jeg gal. Ja, du respawner her, og jeg kan egentlig se, hvor spawn det er den her. Det er sat lige. Nej, det er det i hvert fald ikke. Det er sat helt over ved snowbiome. Jeg er, hvad? Lige før der kunne jeg se 166 blocks eller sådan noget. Jeg har lige sat home derovre. Ja, hvor så skal bare lave nogle senge her, hvor spawn der er. Det ville måske være en rigtig god idé, vi laver nogle senge nu. Men vi har ikke noget. Jeg sætter lige home herovre. Det skal bare snap. Fucking skeleton midt inde i vores hus. Jeg dør fandme lige om lidt, men jeg har brug for noget mad. Jeg fik en minion of... hvad hedder det? En shot of minion. Ja, vi mister... vi mister ned til 5 liv eller sådan noget. Kan vi... For satan. Shit, man, der var en creeper lige ved at smadre mig.
TP'er til mig. Jeg har 3 hjerter. Nej, det er fint. Så, jeg vil også lige lave hus, what the fuck, tag på huset. Random lille starthus, yay. Der er en bikube hernede. Det var godt nok en facen mine, den her. Der er 2 bikuber. Men der er en masse curry her. Curry? No. Nej, ikke curry, men hvad hedder det? Marble. Jeg er ved at lave mad her, mener jeg. Ja, vi får 3 hver. Ja. Bøf. Steak, whatsoever. Så kan jeg det, mens du får fuld liv. Det er rent faktisk lige præcis nok til en fuld mad. Har ikke en skov, det var lige så siger, så skulle det til at tage 100 år, man. Vi bygger vores hus ud af marble, det tror jeg, og vi har nok til, når jeg... Og vi ligger bare gulv. Så jeg er marble-gulv. Skal lige fjerne den der. Nu må gerne skynde dig, fordi ellers bliver bare vold. Nej, de er ikke engang tæt på hoveddøren, de er jo kun bagved. Don't stop me. Ups. Jeg skal bare lige have noget mere, hvad hedder det, cobblestone til nogle flere ovne. Ja. 4 ovne, så kan jeg bare sætte den. Jeg ikke bliver nakket bagfra. Bare TP til mig, det er nemmere. Vi skal lige have noget. Og sætte home op. Det er ikke snød. Det er ligesom en survival server. Vi spiller med vores egne regler. Der var en ting, jeg ikke kan komme. Slash give. Ej. Det kan jeg ikke engang. What the fuck is meat? Hvad er Vention Mystique? What the fuck slash TPS? Læg lige marble her, for jeg også det her, mand. Jeg fik så lige sammen en dør. Men var det ikke her, man kunne lave det der sjove dør der? Nej, det var normalt ticket, var det ikke? Ja, det var det der ticket. Bare ticket. Ja, jeg laver lige en dør, så normalt. Request, hvad vi skal spille. Alt. Vi kan spille det hele. Så må I bare lave indenbords her. Lave alt muligt. Der ligger 3 stykker kød i ovnen til dig. Ja, tak. Har du noget med sten? Lav 3 ekstra ovne. Så kan jeg bare sætte dem hele vejen hen her. Så nok. Jamen, jeg tog også med til, så jeg kunne lave... Okay, jeg tog faktisk med til, at jeg kunne lave 4. Hvorfor nogle soler skal vi starte ud med? Var det normalt der, eller hvad er de der soler på den der? Ja. Silikoneplader. Nå. Silikonecells. Ej, det skal man vel ikke behøve at lave for at lave de der silikonplader. Ja, sgu. Vi skal lave en ultimate. Ej. Skal vi bare starte med at smelte alt det? Okay, vi behøver ikke smelte så meget kobber til at starte med. Men i hvert fald så meget iron der. Det kommer til at tage lang tid for det her lort op at køre. Vi skal have en polarizer til at tage, jeg starte med, tænker jeg. En polarizer. Men hvor meget koster det egentlig for at lave sådan en solar? Og de koster sgu ikke meget alligevel. De der silikoner der. Paddle der. De der silikon. Industrial blast furnace. For at lave en hvad? Advanced? Hvad snakker du om? Ej, der er alloy furnace med dem her. Er der? Det er sgu da dejligt nok alligevel også. Ja, det var der sgu da. Ej, det er ligesom Tech Classic. Tallow Golem Worker. What the fuck? Hvordan kan man lave den, der vil jeg gerne vide. Hvordan kunne jeg tage den lige der? Har jeg glitchet det? Nej, det er ikke. Har du fået kul? Nej. Kørte du på pickaxen i den der? Hold da kæft, det bliver godt. Det kommer godt nok til så lang tid. Ja, det er det der er meningen med survival. Jamen, det er bare for at lave det. Er der Greg på lortet, eller hvad? Hvorfor nav? Jeg laver mig en iron axe, fordi jeg kunne. Det var på jeg tror, der er Greg på det her. Hello, zombies and spiders and whatsoever.
Måske det er, jeg har store planer for det område her. En hel bistad eller hvad herude foran, og så bag ved fabrikken og alt det der. Og så over herovre bag på den ø, derovre bagved, så kan vi have noget eller andet med landlort. Her har vi noget olie, vi kan pumpe op. Det bliver sjovt. Undskyld. Måske skulle jeg slå et PvP fra. Aha. Det undrer mig egentlig, hvor lang tid vi har spillet. Jeg skal bare ende den første episode her egentlig. Ja, det kan vi gøre. Ja, så kan jeg lige få fikset alt det lort der. Ja, vi ses. Hej hej.